Hej og velkommen til. Sæt dig godt til rette og mærk, om du har en følelse af, at du kan være uforstyrret det næste kvarters tid. Din telefon er på flytilstand. Dit tøj sidder behageligt. Det er sådan, når man mediterer, især hvis man er utrænet, og især i vores del af verden, så kværner tankerne rundt. Vi kan have meget svært ved simpelthen bare at give slip og være til stede i det, der er. Vi altid forestiller os alt muligt. Vi skal forholde os til, hvad vi skal huske, når vi er færdige med at meditere. Hvad man skal huske, inden man skal hente børnene, eller hvad var det nu, der skulle på listen, når man skulle handle ind, eller chefen var der i øvrigt også en idiot i dag, eller der er bare en milliard ting. Så hvis du opdager, at du er gået i tankespind under den her meditation, så bare slap af og sige, om du har godt jeg opdagede det, og så vende tilbage og fortsætte med meditationen. Måske skal du starte forfra, men måske skal du også bare fortsætte. Hvis du bliver i tvivl om et eller andet, så træk vejret. Bare træk vejret. Det er, kan man sige, grundmeditationen over alle. Det er, at man simpelthen bare koncentrerer sig om sin vejrtrækning. Sørger for at få et godt åndedræt, et godt flow i det. Det er jo trods alt det, der holder os i live. Ja, så sæt dig godt til ret. Tag et par dybe vejrtrækninger. Når jeg beder dig om at tage et par dybe vejrtrækninger, så er det vejrtrækninger, som virkelig sådan, virkelig, altså godt ind og godt ud. Men tag et par stykker af dem. Det er ikke sådan, du skal sidde og have ubehageligt lange vejrtrækninger under en hel meditation. Det er simpelthen ikke meningen. Men kan man sige, sådan din løbende vejrtrækning under meditationen, sørg for, om du kan gøre den en lille smule dybere, end du plejer af din vejrtrækning. Det skal være kærligt, det skal være rart, men tit så trækker vi faktisk ikke vejret så godt, som vi har godt af, og som vi har mulighed for. At sige, lungerne er sådan en muskel, der skal trænes, der skal udvides. Og det er jo kan man sige, helt basalt en urinstinkt, at det har vi sikkert alle sammen prøvet, at hvis vi oplever et eller andet ubehageligt, eller vi bliver forskrækket over et eller andet, så holder vi vejret og spænder i kroppen. Eller vi kramper os sammen, og føler vi fare, bliver vores vejrtrækning hurtigere og ikke særlig dyb. På den anden side, hvis vi har det godt, vi slapper af, vi føler os trygge, vi har det godt, så bliver vejrtrækningen tit rolig og langsom og dyb. Og det kan man altså gå ind og arbejde med, hvis man synes, man generelt føler sig lidt utryg eller stresset eller et eller andet. Så gå ind og så tit du lige kommer i tanke om, så lige tag et par dybe vejrtrækninger, og så gør din vejrtrækning rar og lidt dybere, eller måske meget dybere, men sørg for det hele tiden med kærlig opmærksomhed. Det skal simpelthen føles godt. Du skal ikke gøre vold på dit system. Og der er nogle dage, vi trækker vejret dybere og bedre end andre, og sådan er det jo med alle ting. Der er nogle dage, som er bedre til noget end til andet. Så bare i tillid til, det alt er, som det skal være, og at du kan hjælpe dig selv på vej til at få lidt mere glæde og overskud i dit liv. Simpelthen bare ved at trække vejret. Det er jo ren magi. Så ja, så i hvert fald vejrtrækning nummer 1, når man mediterer, og også i det hele taget, når man lever sit liv. Så sæt dig godt til rette, om du åbner eller lukkede øjne, det er ikke så afgørende. For de fleste mennesker er det nemmest at fokusere med lukkede øjne, altså være opmærksom på sig selv.
Men det er en smagssag. Du kan også stå eller ligge eller sidde, som du vil. Det er også en smagssag. De har hver deres fordel. Ligger man ned, falder man tit i søvn, især hvis man er utrænet. Men så bare glæd dig over, at du fik slappet så godt af, at du rent faktisk faldt i søvn. Og så have tillid til, at din underbevidsthed er godt på vej med gode ting til dig. Jeg oplever, at underbevidstheden for langt de fleste af os er en meget stærkere medspiller, end vi har opdaget. Så bare beslut dig for, at uanset om du falder i søvn, eller bliver forstyrret, eller er urolig, eller et eller andet, så er din underbevidsthed i gang med at hjælpe dig til at få mere ro, slappe mere af. Ja, nu tror jeg, vi er klar. Som sagt, sæt dig godt til rette, tag et par dybe vejrtrækninger, og bare lige mærk, hvordan du får fyldt dine lunger ud så meget, som du kan. Og bare mærk den her bevægelighed, den her puls, dit system har. Og hvis du føler dig meget låst eller stivnet, forstyrret af din krop, så lige mærk, at du lige skal ryste lidt løs, og du lige sådan skal ryste skuldrene og baske med armene, og måske skal du op og stå og lige hoppe lidt, eller danse, eller et eller andet. Lige sådan få rystet de der spændinger løs. Og så bare mærk den her vejrtrækning, som er din ven, som er din medspiller, som er helt afgørende for din velbefindende. Og prøv at mærke, hvordan du med den her vejrtrækning kan trække forskellige tilstande ind. Det kan fx være, at man kan starte med følelsen af tillid. Den er ret afgørende for de fleste ting, men man kan vælge så meget andet. Men prøv at forestille dig, hvordan med din vejrtrækning, så i din indånding, i blandet den her ilt, der trækker følelsen af tillid ind. Og tillid kan have mange former, kan have mange nuancer. Bare find en form, du synes, der passer til dig lige i dag, og måske er den bevægelig og ændre form. Men bare mærk, hvordan følelsen bevæger sig rundt hele vejen ned i dine lunger og op og ud igen, men også bevæger sig med dine blodbaner ude i dit system, bevæger sig ud i hver en del af din krop og tanker dig op. Og forestil dig, hvordan alle dine celler kommer til at strutte med den her kvalitet. Og mærk nu, hvordan med din vejrtræk, hvordan der også kommer kærlighed ind. Der simpelthen i din indånding bliver fyldt med kærlighed til hele dit system. Kærlighed og omsorg.
Og mærk, hvordan tilliden stadigvæk er en del af din indånding, af din vejrtrækning. Og tilliden og kærligheden. Og prøv at mærke, hvordan der kommer styrke med i din indånding nu. Som også bevæger sig ned i dine lunger og videre ud i din krop. Og mærk, hvordan hver en del af din krop bliver fyldt op til bristepunktet. Mærk, hvordan dine blodbaner danser med al den her lækre energi, du trækker ind. Og hvordan den her glæde, den her begejstring, den her overflod forplanter sig ud i hele din krop. Sådan er hver en celle i din krop vibrerer med den her energi. Mærk den fest, der bliver i dit system. Og måske er der andre følelser, du har lyst til at trække ind med din vejrtrækning, andre kvaliteter, andre tilstande, du synes, du godt kunne bruge mere af i dit liv. Bare træk dem med ind. Og mærk den her glæde, den her tilfredshed, den her velvære og begejstring, der bevæger sig rundt i din krop med den her energi. Fylder dig op. Både i din krop, men også i dit sind, i dit følelsesliv. I dine tankerækker. Bare mærk, hvordan den her energi vibrerer og bryder gamle blokeringer ned. Sørg for, at du kommer helt i liv, helt i bevægelse, helt i glæde, nydelse, sanselighed, i nærvær. Prøv lige sådan at strække dig lidt, ret dig op, stræk dig ud. Mærk også, hvordan din brystkasse ligesom bevæger sig ud, hvordan du får åbnet hele din krop, åbnet dit system, låst det op, så det er frit, så det er fleksibelt. Og mærk også den her energi, hvordan den bevæger sig ind, og den løsner, og den blødgør tanker, følelser. Den skaber liv i stedet for låsthed, begrænsninger, frygt. Skaber den liv, tillid, nærvær, glæde. Tag så lige et par dybe vejrtrækninger, og mærk, hvordan du har det. Måske kan du mærke, at der er forskellige områder, som stadig gør lidt opmærksom på sig selv, som ikke helt har integreret den her energi. Så bliv siddende lidt, og bare mærk, hvordan den arbejder sig ind og sørg for, at du er helt dig, at du er helt
som du i virkeligheden er. Og sid så bare lige, også efter meditationen er afsluttet, sid bare lige og mærk med din fulde opmærksomhed, dit fulde nærvær. Sid bare lige og mærk, hvordan du har det. Hvordan du har det i din krop, i dine følelser, i dine tanker. Mærk din vejrtrækning. Og så når du synes, du er klar, så går du videre ud i livet. Husk at drikke lidt vand. Og så ellers må du have det godt.